Hej og velkommen til min YouTube-kanal, Live Kawaii, og jeg hedder Live. Så ja, det er min første video. Så jeg vil godt lave en haul, fordi at jeg har været i et indkøbscenter med min mor og min bonusfar, der hedder Hercules, som ligger i Norge. Fordi jeg er halv nordmand, så jeg er ret til i Norge. Men ja, så vil jeg bare vise, for eksempel, jeg har købt en her trøje. Som er fra Wow, som er en butik, der ligger, som kun er i Norge desværre. Det er sådan en sommertrøje, som ved I. Og så har jeg også på den her ting til at sætte på sin dør, som er fra H&M, som også, hvor der står Do Not Disturb med sådan en flot koralfarve. Og så også på den her neglelak fra, som også er fra Wow. Jeg købte den i Wow, men mærket hedder LA Colors, Color Craze, og det er sådan nogle neon farver med sådan noget glimmer neon ting. Den er ret flot. Så jeg har fået den her bog, den er på norsk. Den hedder Frøken Detektiv i Arizona. Frøken Detektiv er sådan en serie, der jeg er lige begyndt på den er meget spændende. Så det var i hvert fald alt i min første video. Jeg håber, jeg laver en lidt længere video næste gang. Men I må godt like og abonnere og sådan noget, men vi ses.